Det er den med min intelligens at gøre. Ja, det bliver, altså det er forskellige prøver. Ja. Det er dejligt land, der er fundet den. Ja, det er. Du er bare en gang udenfor, så er du færdig. Ja, så er forfra. Ja. Giver mig den her. Er den nemmest bare på bordet, eller hvad tror du? Har I brugt modden her hele tiden? Ja, altså, nu er der forskellige test af prøver. Nu det der, det er sådan nogenlunde. Ja, det kan jeg godt se. Nej, ja, det kan jeg godt se. Hvor langt er I kommet? Ja, det skal jeg ikke vide. Så får du også vide bagefter, hvor langt vi er kommet. Ja, det er ikke sjovt, det der. Men det bliver værre. Ja, pas på. Har du gjort Per? Ja. Det var ligesom det skulle være, hva'? Det er svært. Har jeg fingre for det? Det er svært. Ja, det er fuldstændig koncentreret der. Og så...